tid. Jeg har faktisk holdt noget hemmeligt for jer, som jeg ikke har nævnt inde på Facebook. Ja, Facebook, den bruger jeg jo ikke så meget mere. Men inde på Instagram og lige på fællesskabet har jeg ikke sagt noget. Jeg har faktisk allerede ferie. Ja. Det var sådan, jeg har en kollega. Hun har, altså lige fra hun startede, så har hun ikke fået nok vagter. Sådan, og det synes jeg ikke var fair. Hun havde en ond, hun havde så lige en enkelt, så hun ville have vagter bare der sidste uge i den her uge. Hun fik kun en, og det var sidste onsdag. Jeg var så den der siger, okay, ved du hvad, du får min vagt fredag, så vi byttede, så jeg har hendes fridag. Og så byttede jeg også mine tre sidste vagter i den her uge, så jeg gik faktisk på ferie allerede torsdag. Ja, og så har jeg bare slappet hele dagen, kommet ned i gear, og jeg tror, ja, det begyndte allerede fra i går, med at jeg begyndte at få en lille rutine, sådan jeg kom, i stedet for at ligge og snok sover til klokken 11, så siger jeg, okay, nu kommer jeg op, så er vi halv tiden. I dag har jeg været tidligere, fordi det er lønningsdag, og jeg står også i nogle problemer, fordi mit kort, mit kreditkort, er blevet spærret, det blev spærret her søndag aften, af en eller anden årsag. Så jeg sad i telefonen i går med banken, okay, vi bestiller et nyt, og så kunne jeg tilføje mit nye kort til min Google Pay, så jeg kan i hvert fald komme ud og handle, fordi det er ikke sjovt, når man står i den situation. Men så står jeg i den situation, okay, alle de regninger, der er tilknyttet til det spærrede kort, de kan jo ikke blive betalt, før jeg har det nye kort. Så jeg var hurtig med min internetudbyder, okay, send mig lige sådan den der FI-kode med sådan en betalingskort, eller så jeg kan få den betalt. De var hurtige, så jeg kunne få den betalt. Men når det gælder sådan telefonen og alt andet, det er, nej. Fordi bankrådgiveren sagde til mig i går, der går 2-3 uger før kortet kommer. Så jeg beder til, det nye kort kommer allerede i næste uge, eller måske allerede fredag, altså. Det er sådan, det er en situation, der er ikke sjov. Det er ikke sjovt, når man står i det. Altså, når ens kort pludselig bare bliver spadet lige op til lønningsdag. Yep. Nå. Men det er jo lønningsdag, så jeg skal ud og handle. Jeg har lavet en ordentlig indkøbsdag, så jeg siger på to. Så, og jeg skal i forskellige supermarkeder. Jeg skal i Harald Nyborg, fordi. Hvorfor skal jeg det? Jo, så jeg for nogle uger siden over i der hvor jeg har mit depotrum, sammen med nogle af mine andre naboer. Der var brand. Ja. Der var en tosk, for at sige det rent ud, der med adgang ind til depotrummet, fordi vi kan kun komme ind, hvis vi har sådan et nøglekort. Så det alt er i orden. Men der har været en tosk, en idiot, med adgang inden at sætte ild til bildæk. Jeg var så heldig, så når man lige går ind, så har vi jo venstre og højre side. Alle mine ting var på venstre side, som nede bagerst. Branden var over i højre side. Der er ikke sket noget med mine ting overhovedet. Jeg fik det først at vide her i sidste uge. Altså jeg har godt set, at der blev pumpet vand derovre fra, pumpet vand ud. Og det, jeg tænkte jo ikke videre over det. Ikke før jeg fik det at vide af mit servicecenter, at der havde været brand. Så jeg var over og kigge, okay, hjælp mand, altså det var opbetaget, det var helt væk, altså der, altså sådan, og så der hvor branden primært har været, nej, jeg føler jeg virkelig for mine naboer, der har mistet deres ting. Altså det er jo et helt liv, der bare går op i røg og ild. Så bare sådan, ej, altså når jeg tænker på, med de depoter, hvor mine naboer, hvor der var ild i, altså inde i de depoter, der kan have været en boks med for eksempel billednegativer, som de gamle billednegativer, som man får fremkaldt, væk. Det er jo så et helt liv, der er væk, og man kan jo ikke få de negativer frem. Man kan jo ikke få de negativer af tilbage. Det er sådan bare sådan, ej, også fotoalbums måske. Det er jo så forfærdeligt. Så jeg skal ikke have en ny bog. Jeg skal have fat i nogle ting, fordi mine plastbokse, altså det eneste, de har fået, det er røg og sod. Så det skal jeg jo vaskes af. Og hvad skal det vaskes af med? Det skal vaskes af med grundrens. Altså jeg kunne måske have ringet til mit forsikringsselskab, og så kunne jeg måske have fået 10 mod, så de
kunne have vasket af, men der er ikke sket det vilde. I kan lige prøve at se, jeg har det herude på min altan, der satte jeg ud, fordi vi skulle jo have konstant udluftning, og lugten af røg og sod, og så den der lugt af brændt bil, det er faktisk væk. Men nu skal I se, jeg vender jer lige om. Som I kan se, altså, det der, det skal have, den der pose skal bare smides ud, og så skal det der Lego, for jeg opbevarer min barndoms Lego her, sådan min brødres, mit Lego og min brødres Lego, det er oppe hos mig nu. Så den der boks, den der papboks, den skal smides ud, så det skal i en boks, og så den der skal bare være smidt. Den her boks, der er også Lego i, den skal smides ud, fordi I kan se det, og ja, det der mit juletræ, så er ikke sket så meget, den har fået lidt vandskade, men altså, sådan noget, når de hopper vandet. Og så har jeg mine andre bokse her, den der adventskrans, den skal bare ud, fordi jeg bruger den faktisk ikke, så, men I kan se, der er ikke sket sådan, som sådan, det skal bare vaskes af med grundrens. Sådan der, så kunne I se det. Det har fået konstant udluftning faktisk siden der i, det har været siden i torsdags. Det har været siden i torsdag, konstant udluftning. Lugten af sod og røg og ild og alt muligt, det er faktisk godt væk. Så nu er der ikke sådan en, hvad kan man sige, det er sådan en mærkelig, altså i vinteren, når man brænder både bål af, eller man sidder foran kaminen, når man lige lukker op, så får man den der lugt af brændthed, den er lidt, mærkeligt, sådan lidt sursødelig. Så jeg skal bare have vasket boksen af. Altså det er faktisk mest låne, og så lige der, hvor man lige sådan lukmekanismen. Det er faktisk bare det, der skal vaskes. Så der skal grundrens til. Så jeg har noget af næste. Jeg skal have grundrens, jeg skal have skuresvampe, jeg skal have multikluder. Det kan jeg få så en hvor altså en pakke med 50 multikluder. De skal jo bare smides ud bagefter, fordi de er fuldstændig ens. Sværtet til med sod. Så ja, det er hvad der er sket her, hvor jeg bor. Yes. Det er planen, og det bliver gjort i morgen, for min mor kommer op og hjælper mig. Så det bliver i orden. Det er et projekt. Det er nærmest, det har været et helt dags projekt for mig, hvis jeg skulle have stået alene med. Så min mor kommer og hjælper. Men det skal jeg ikke tænke på i dag. Og så må jeg bare tage, jeg må bare sådan okay med mit kreditkort, som det er, det må jeg tage det roligt med, indtil det nye kommer, så jeg kan få flyttet alle de regninger over på det kort, for det er sgu irriterende. Så ja, der har været en bar, altså jeg har været heldig med, at intet blev smeltet, brændt af. Det var sådan, der er nogen, der holder øje med mig, og passer på mig. Og så bare det der med kortet. Nå ja, det kan jo ske for enhver. Så, og så når jeg, hvis I så, der var sådan nogle runde ringe på en af mine, det var faktisk min Halloween-boks. Det var faktisk fra min krus, og det. De røg i opvaskemaskinen på et halvt time for andet, så tog jeg bare lige min skuresvamp og sådan noget sæb, fordi der sad stadig noget på, efter det var vasket. Så, men nu er det rent, der er ikke noget sod, og der er ikke noget røg på det, de kan bruges igen. Og jeg var jo så smart, at jeg havde vendt, sådan, så bunden var i vejret. Så ja. Men det er jo ikke sjovt. Det er ikke sjovt, når sådan noget sker. Pludselig opstår der brand på grund af en idiot. Og jeg ved præcis, hvad type det er for nogen, der sætter et ild til sådan noget. Det er unge mennesker, der keder sig. Og man kan altså, og jeg ved af erfaring, jeg er jo vokset på landet, så der, jeg kender det der med, at okay, så er der landmænd, de brænder dæk af. Man kan ikke stoppe brand i bildæk. Ikke? Det er kun brandvæsenet, der har noget specielt, altså noget specielt skum, der kan gøre det. Du kan ikke selv slukke det. Det kan godt være, at de har prøvet, men så er de givet op. Jo. Men bildæk, lad være at brænde dem af, vil jeg sige. Det er mit for. Det er simpelthen bare mit lille gode råd. Genbrugspladsen med, fordi de kan nemmere sende det hen, hvor det skal sendes hen, og så bliver dit bildæk jo genbrugt og det hele. Aldrig brænd dem af, for det er en stank uden læg. Det er sådan en ulækker stank, og det er bare sort røg og sort røg og sort røg, og det er jo nok også derfor, at det er blevet så sort, min bokse, på grund af bil. Det der brænd i bildæk. Men det blev, altså efter hvad jeg læste med den politirapport, der blev lagt op på det her områdes, Facebook-side, eller Facebook-gruppe, så ja, der blev branden hurtigt slået, det er i hvert fald, hvad jeg har læst. Nå. Jeg vil tage nogle sandaler på, for det er faktisk pænt lunt, trods for, at det blæser lidt.
Men det skal sgu ikke holde os fra at være lidt sommerlig. Ligesom med min makeup meget gyld nu. Så jo. Jo jo. Vi ser sandalerne, de burde faktisk også blive udskiftet, for de kan ikke mere. Men det kan jo også være, at det bliver senere. Jeg har jo fået noget af en lønseddel den her omgang. Altså, jeg har fået min normale løn, som selvfølgelig bliver trukket skat fra. Så bestilte jeg også min feriepenge. Den bliver der trukket skat fra. Og så med alt det, jeg har været på udlån, så kan jeg bestille kørselspenge. Og den har jeg også fået. Det var også på tide, fordi jeg havde så mange poster, der... Jeg havde så mange poster, med jeg havde med jeg ansøgt. Jeg har fået de penge, og så er jeg sgu glad. Så nu kan jeg da overleve, og så skal jeg bare spendere vanvittigt meget. Så jeg havde lånt penge af min lillebror, fordi det var så sindssygt. Så skrev jeg til ham i går, fordi den her situation med kort, så kan jeg jo ikke bruge MobilePay og alt det der. Så var sådan, hey, I send mig lige dit kontonummer, så jeg kan overføre de der penge. Så skriver han tilbage, behold bare de penge. Og jeg bare sådan, okay, that's sus. Fordi jeg kender min lillebror lidt for godt. Han vil have pengene med det samme. Han, som min mor sagde, der ligner han meget vores mormor. Der ligner han meget vores mormor på det punkt her. Pengene tilbage med det samme. Det er sådan, i hvert fald det er, når man får løn. Så pengene tilbage med det samme. Ja, ligner han så meget vores mormor. Yes. Og jeg, altså det der med at spende der penge, altså jeg ved jo godt, at jeg kan godt være lidt uansvarlig med dem. Så, men jeg kan også blive ansvarlig, for jeg kan huske, at jeg boede på kollegie. Da jeg gik på uni inde i København, og jeg boede på Repark Søpark på kollegiet, der var den. Jeg boede helt op på øverste etage, så jeg havde panorama view ud til ind til København, og altså den tid, hvor jeg boede der så jeg, det var sådan der præsident Obama, der Obama han var præsident, der så jeg om morgenen, jeg skulle møde sådan nogenlunde ja, tidligt, men også lidt sent, det var sådan hen ad formiddagen, jeg så Air Force One lande, og så kommer jeg hjem lige til tiden, til jeg så Air Force One ja, fløj igen. Det var så vildt at se. Fordi lige på den dag, jeg kan huske det så tydeligt, det var simpelthen så flot vejr, og der var næsten ingen vind, så Air Force One kom hjem fra østsiden, fordi vind, altså alt var bare perfekt. Det var så vildt at se den store jet. Simpelthen. Så ja, det var lige en lille historie fra min unitid, da jeg boede på Rebæk Søpark. Det var så vildt at se. Altså, det er simpelthen nærmest et core memory. Så man er så sådan store maskineflyve. Altså, det var et godt core memory, og så et andet core memory med en bestemt, med en ret højt rangeret generation. Det var dronning Margrethe, men som stadig var dronning. Det var sådan nede i Køge. Jeg arbejdede på Stacey Steiner. Og jeg skulle egentlig arbejde den dag, men så ringede min, ja, det må have været sådan, min souschef, eller skrev til mig, at jeg bare kunne holde fri. Fordi der var ikke behov for mig, der var så mandsopdækket og det. Så det var bare okay. Og det var lige den dag, at dronning Margrethe kom til Køge i ja, hestevognsparade og det hele. Så det var bare sådan, okay, jeg skulle op på den der bro, og jeg så hende, vinkede til hende, jeg tog videoer, og det var også bare, det var også et stort. Det var også stort, sådan at se hende så tæt på. Så må vi jo se, om kong Frederik og dronning Mary kommer til Køge på et tidspunkt. Det kan jo også tænkes, fordi Køge er jo Danmarks ældste handelsby. Og det har faktisk været siden vikingetiden. Mm-hmm. Siden vikingetiden har Danmark har Køge været en handelsby. Fordi der er jo sådan, hvad, der er en ringborg der lige i nærheden. Der er været derude af Lellingen af. Lellingen Ringborg, eller hvad den nu hedder. Så nu ved vi, hvorfor at det er Køge er Danmarks ældste handelsby. Det er simpelthen på grund af ringborgen, der ligger der. Så det har jo været et stort hotspot for tyskere og svenskere, specielt svenskere og nordmænd. Nok også finner, og så længere derned, altså måske helt over til, ja, faktisk helt over til Rusland jo, fordi vi kan, og Østersøen bælter sig jo derovre. Så det er jo spændende. Altså, historie, det er spændende, når man kobler det sammen med selvfølgelig religion, fordi jeg er lidt sådan den der religionshistoriker-nørd. Sådan, altså, blandt religion og historie sammen, så er jeg... Ja. Punkt. Nå, jeg har fået sandaler på ud at handle, så
kan jeg klare mig. Ja, jeg taler igennem Bluetooth og Julie. Hold nu helt op, mand. Jeg vil slet ikke filme noget med at handle. Jeg var bare fokuseret. Så. Ja, jeg har været i Rema 1000, jeg har været i Føtex. Man må ikke fylde ved mig inde i Føtex, det er sgu. Bam. Og jeg har været nu i Harald Nyborg på det, jeg skulle have der. Den er varm i dag. Den er varm. Lad os se. Se, hvor varm den egentlig er nu. Okay. 23. Det er jo sådan noget varmere, når man står i læ, så er den nok op på en 26 eller sådan noget. Men nu vil jeg køre hjem, og jeg har købt frokost i Føtex, så jeg skal have noget at spise. Og jeg har også købt onsdagsnegle. Det er onsdag. Så ja. Nu er det bare hjem for at pakke ud og så få noget at spise. Og så kører jeg nok afsted igen, fordi Bilka har billig sodavand. Jeg var lige ved at købe i Føtex, men så kom jeg og tænkte om, hov, det er jo Bilka, der har tilbud på sodavand. Ikke Netto eller Føtex eller Rema. Det er bare sådan nærmest normal pris, hvor det er sådan i Bilka lige i øjeblikket. 9 kroner plus pant. Jo tak, vi kører derop. Så kunne det også være, at jeg køber en is. Åh, det ville være fedt. Nå. Sådan der. Og jeg fik også tanket bilen, for den var helt ned. Så den var sådan, I ved den, sådan vi siger 0, og så kommer den op til den første streg. Så langt ned der. Det er ikke sjovt. Nu kører jeg hjem, får pakket ud og får frokost. Hjemme igen, og jeg har fået pakket alt væk. Altså, jeg har lige min frokost der, og så min maskinrens, fordi min opvaskning er til en rensning. Altså, den er ikke blevet renset, siden jeg fik den der tilbage i november, eller hvad, hvor jeg flyttede hertil. Ja, men jeg fik så også lige været i Harald Nyborg. Og det, jeg har endelig anskaffet en trappesteg. Endelig. Det er sådan den her sådan luksus en, faktisk den er på tilbud i øjeblikket i Havn, det var været 150. Og så, som jeg sagde, jeg købte to plastbokser, sådan her 15,5 liters. Og sådan en ordentlig omgang multiplyder også på tilbud, 100 styks. De havde fundet en god plads at sætte det i, en fryser. Så stiller jeg ikke en omgang skuresvampe, så lige en omgang engangshandsker, så en trinhandsker, og det vigtigste, grundrens. Den var dælme billig. 10 kroner, godt og vel. Men så var den også i orden. Den må du. Ja, den drøber. Den drøber, det går sgu ikke. Så må den lige komme herhen i køkkenet med vasken, så den ikke drøber. Det er billigt mere. Så yes, nu kan jeg få pakket lidt op. Så det er jo godt. Så yes, nu hedder det frokost til mig. Skrubstolen klokken efter 3. Men skal vi bare sige, at vi kører på vintertid. Vi kører på vintertid, så klokken er kun efter 2. Også når vi tager med mit armbåndsur, som jeg faktisk skal have til urmæren, for I kan godt se, det er derfor, jeg ikke har det på. Den kører på vintertid. Den kører det sted på vintertid. Så, og det har jeg det bedst med, så den kører på vintertid, for så skal jeg ikke sådan hele tiden stille det frem og tilbage. Bare køre på den samme tid rundt. 10 gange mere. Nå. Frokost. Vi er på en lille pause. Det er vigtigt. Det er vigtigt. Så nu vil jeg vil lige sidde, bare sådan hygge mig med et eller andet, så, mens jeg står og spiser. Så. Yes. Så fik jeg lige spist frokost. Hold da helt op. Det var godt. Det I kan høre, det er min opvaskemaskine. Den kører med maskinrensen lige ned. Jeg kunne lige så godt sætte den i gang. Så lige får jeg ikke op med sofaen. Men jeg har lige nogle, jeg har bare de sidste små ting. Og det er altså inde i Wave, så skal jeg tage, hvad hedder det, inde i Bilka, jeg skal det. Det er ikke så langt væk, hvad det er, kvarterskørsel og sådan noget. Så får jeg i hvert fald det aller sidste. Det er sådan lige 1, 2, 3, 5 ting. Så jo, men det, det er så svært at komme op af sofaen, når man endelig har siddet og spist og bare lige, så undskyld mig, fået pulsen. Hold op, den varme i dag, til trods for, at det er sådan lettere blæsende. Og så måtte jeg kom lidt for tæt på med saksen, så jeg skulle bare lige åbne den. Sådan, jeg havde købt frysposer, jeg havde faktisk ikke nogen udover 8 liters frysposer. Så jeg skulle bare lige klippe hul på der, hvor med 2 liters poserne, så jeg lige kunne komme til. Så kom saksen lidt for tæt på. Så bare lige overfladisk, men vi tager da plaster på alligevel, for så er jeg sikker på, at der ikke sker noget. Jeg har været
begivenhedsrig dag. Det er jo simpelthen, nå. Og så første blok i, jeg ved ikke hvor lang tid. Jeg skal have en lille opfrisker med læbestift på, kan du det? Det er typisk, når man spiser, så forsvinder det. Og så kører jeg ellers derind af. Så vil jeg bare vil læne mig ind i den der rygpude, og have en afslapper mere, men det går ikke. Opvaskemaskinen er klar, den tager sig selv. Den er jo på fuld program, som er hvad, 2 timer og 5 minutter, så præst tager 3 timer. Den er på 2 timer og 12 minutter endnu, så den passer sig selv. Ja. Nej, det går ikke, jeg bliver sådan der. Det går ikke. Så op og se at få lettet rumpen ud af døren igen, for at få fat i de sidste ting, så den er i orden. Jeg har jo også købt ekstra sådan pålæg for min mor, kommer i morgen og så spiser frokost. Vi skal jo rense alt det der. Så man nævnte det. Så op og afsted igen. Ja, så fik jeg lige handlet ind. Bare sådan lige i, der i bil her. Og så en velfortjent is. Det er bare varmt i dag. Min føler på vognen siger 23 grader. Stod det rigtigt sted, så føles det som, I sikkert som 26-27 grader. Okay. Men lad os. Og jeg fik også købt aftensmad. Købt nogle sådan bare spare ribs, så jeg bare ind i ovnen med, og så lave en god varmere grøn salat til. Så er det godt. Nå ja. Så ligesom jeg kom ind, jeg skulle bare have en sådan trolleykurv. Så var det en anden kunde før mig, som svarer, så komplimenterede han bare, han gav mig kurv, og så sagde han, at jeg så godt ud. Altså, tag imod komplimenterne, ikke? Altså. Nu vil jeg lige sidde her og spise min is, for jeg kører ikke, mens jeg spiser sådan en her. Så jo, så kan bilen også lige få lidt udluftning, jeg har. Det venter om, jeg har varmt. Midvarmt. Nå, vi ses derhjemme. Ja, hjemme. Jeg har været hjemme et stykke tid. Jeg har fået pakket tingene ud, sat i køleskabet, og ja, hjem til at se, at min opvaskemaskine var på lige sådan 58 minutter, nu den ned på 28. Der er gået en halv time eller noget, efter jeg kom hjem. Det er varmt. Jeg har lukket min vindue op igen, der skal luft ind. Så. Det er bare varmt lige nu. Bare varmt. Jeg tror bare, jeg skal slappe af nu. Klokken er... Nu kører vi på sommertid igen. Nu, den er... 7-8 minutter over 5-6 nu. Så det var ikke så længe før, jeg skal i gang med at forberede aftensmad, når det er sådan lige ordne lidt salat. Ordne lidt de der spare ribs, jeg købte. Ja. Yeah. Så jeg tror bare, jeg slapper af nu. Ligesom... kommer helt ned i jer, så fordi nu er alt er i orden, jeg har fået købt ind, og ja, jeg kan bare slappe af nu. Altså den der soft ice, jeg købte op i Waves, den kom lige på det rette tidspunkt, jeg var så varm, så bare sådan en soft ice, den køler jo bare alt ned. Det var sådan, uanset om det er en soft ice, eller en sodavandsis, eller en vaffelis, det køler. Det køler, når det er varmt. Det er sådan, jeg ligefrem har lyst til at tage ned til stranden. Sådan jeg har kun sådan der 10 minutters gang ned til vandet. Men nej. Hvis jeg går derned, så er jeg der i hvert fald en times tid. Sådan lige er i vandet der i 20 minutter, og så hopper jeg op igen. Men nej, jeg hopper i bad senere. Jeg skal i bad. Jeg købte sådan lige en ny shampoo og en ny balsam sådan, fra Schwarzkopf. Så nu skal jeg give lidt mere fugt til håret, for mit hår er det er tørt, og det har bare brug for fugt i øjeblikket. Så jeg har som regel en tør hovedbund, og så mit hår det er tørt og sådan lidt er skadet. Altså ikke så skadet mere, fordi meget af hårfarven faktisk er blevet klippet ud derfra, fra sidste gang jeg blev klippet. Mangler måske bare så meget her, så er det væk. Og det, jeg skal klippes her med, hvad, 3? Ja, 3 uger. Jeg skal klippe om 3 uger. Så ja, så forsvinder det. Men indtil videre, så vil jeg lige prøve
den her shampoo, som jeg har købt. Det var en god deal fra, hvad de to ting egentlig kostede. Begge to stod til 12 kroner. Normal pris 42. Det var en god deal. Så det skal jeg prøve. Jeg prøver det i aften og ser, hvad der sker. Det kan være, at jeg giver noget til min hovedbund. Ligesom jeg holder lige pause med den shampoo, jeg egentlig bruger, sådan den der til fint hår fra Matas, fra de stribede, og så også den balsam, jeg plejer at bruge, sådan en mild balsam, også fra Matas, de stribede. Vi prøver at se, hvad det kan give. Jeg er nødt til at gå over til en lidt mere fugtgivende shampoo og balsam, når mit hår er så tørt. Sådan når vi bliver ældre, så ændrer vores hårtype sig jo også lidt. Altså, jeg har stadig fint hår, men det er bare blevet så knæstørt. Så jeg er nødt til at passe lidt ekstra på. Ja. Nu slapper jeg af, flader lidt ud her på sofaen. Tid. Det I kan høre i baggrunden, det er bare min bordventilator her er så varmt herinde. Det er så varmt. Jo, og blandt andet, nu er maden jo ud af ovnen. Så, well, det kan det. Så har vi lige nogle gange spare ribs, nogle gange salat, og så lige sodavand med isterninger. Det er nødvendigt. Ej, man har så varmt. Ja, altså, nu har jeg også vestvendte vinduer, så jeg får jo bare lige her om eftermiddagen, har bliver så drønvarmt, og altså mine rullegardiner er med, min altan der er åbenbart for at få noget luft ind, så når I ved, mine vinduer er åbne. Ej, så varmt, det er sådan. Altså, det er frygteligt. Ah, så er det godt, at jeg skal i bad her senere. Så ja, jeg vil spise min aftensmad, og så tager jeg den derfra, altså det bliver bare totalt hyggeligt, altså sådan, jeg ordner køkkenet, og så i bad, og så er det bare ren hygge bagefter. Så jeg tror bare, jeg stopper vloggen for i dag. Det var sådan lige første vlog siden, jeg ved ikke hvornår. Der var lige sådan, der var min opdatering for noget tid siden, og nu er det bare i stedet af vlog, nu kommer der content fra mig, fordi jeg har ferie. Det er sgu dejligt. Det er dejligt. Nå. Ja, så var vi langt på, så jeg håber, I nyder at se med. Så vi ses i min næste video. Ha' det godt så ind.